I dag skal vi tale lidt om ligestilling mellem mænd og kvinder. Det er som om, at ordet er blevet sådan en mantra, der messes eller fremføres igen og igen fra politisk hold, uden at mange af os i virkeligheden oplever, at det er et stort problem. Altså sådan almindelige mennesker. Der spekuleres meget i, hvordan man kan få mændene til at arbejde lige så meget, som kvinderne gør i hjemmet, og hvordan man ligesom får de rigtige kvoter og fordeling. Og der kæmpes en vild kamp for at lande det her spørgsmål. Jeg fatter ikke, når jeg har hørt på det her i så mange år, jeg kan huske tilbage. Og vi har altså en lov i Danmark om ligeløn for mænd og kvinder. Så der er et eller andet, der er simpelthen et eller andet, der er underligt i det her. Fordi, hvad er det? Altså, er der nogen i dagens Danmark i virkeligheden, der ønsker at forfordele og undertrykke kvinder? Altså, er det sådan i bund og grund, det handler om? Altså, er kvinder virkelig så lamme og underkuet, at de har brug for, at politikerne offergør dem på den her måde, ved ligesom at blive ved at tale om det her emne? Jamen, så får det dog løst, hvis I kan, men det ser ud som, at I kan. Og det kan I ikke, fordi der er så mange ting i det her, som er vanskelige, fordi hele præmissen er forkert. Men det skal vi komme lidt ind på. Så der er mange faktorer, der spiller ind i alt det her, og det er ikke så nemt. Måske er det, fordi at hele ideen om det med det samme arbejde, altså at man skal have lige løn for det samme arbejde, den vending, det samme arbejde, måske er det, fordi det i virkeligheden er en illusion. Altså, det findes ikke i virkeligheden. Det er en af de her mange paradokser, som er blevet skabt, som i virkeligheden ikke findes i det virkelige liv. Fordi der er ikke to mennesker, der er ens. Og de kan derfor ikke udføre et stykke arbejde, der er ens. Prøv at gå ned til bageren, og så er der en sur og en sød dame, ikke? Jamen, hvis du er træt af den sure dame, så kan det være, at du vælger en anden bager. Men de to, den sure og den søde, de skal selvfølgelig have samme løn for det samme arbejde, men de udfører ikke det samme arbejde, fordi jeg er videre til en anden bager. Og det samme gælder en læge, hvis jeg har lyst til at skifte en læge, fordi jeg ikke synes om den, jeg har. Jamen, så kan det lade sig gøre, men er det så det samme arbejde, de to læger har lavet eller skabt? Det er jo individuelt i forhold til efterspørgslen på denne her læge. Og du kan også komme på sygehuset og møde en fantastisk skøn sygeplejerske eller sygeplejer, eller sosu-assistent, og så kan du også den anden dag komme ind med nogen, der ikke er særlig rare. Jamen, sådan er mennesker. Og derfor hele denne her med, at vi skal have løn for det samme arbejde. Og det synes jeg da også, principielt, det er da selvfølgeligagtigt. Men hvis man går lidt ind i materien, så virker det simpelthen bare ikke. Og så er det også det, hvorfor er det mellem mænd og kvinder? Altså, hvorfor er det ikke ligestilling blandt mænd, for eksempel? Altså, får alle mænd det samme for det samme arbejde? Altså, hvis man vil have Michael Laudrup ind i bestyrelsen, skal han så have det samme som de andre, der sidder til det møde inde i den bestyrelse? Jeg tror ikke, det fungerer på den her måde, på et eller andet fodboldhold. Ikke? Der er nogen, der får, de spiller alle sammen kampen, okay? Men det er ikke sikkert, at de får samme løn. Det ved vi jo, de ikke gør. Hvad med en tømrer? Hvis man har en tømrer, der er dygtig og hurtig, skal han så have præcis det samme i løn? De skal alle sammen have det samme i løn, selvom den ene er hurtig, og den anden er langsom. Og hvem skal vurdere det? Det kan være, at det er pænere udført, det bliver et bedre resultat, folk er mere tilfredse. Men det fungerer jo ikke sådan i det virkelige liv, og derfor kæmper politikerne også en kæmpe kamp med det her. Så der er noget, der ikke virker. Ja, jeg kan godt blive træt
af den evige offersnak om, hvor dårlige betingelser kvinder har. Nu var det ligesom det, der var udgangspunktet i det her. Og det er ikke fordi, at der ikke er nogen, der bliver behandlet uretfærdigt, eller altså whatever, det bliver vi alle sammen. Men man kan godt blive træt af at tænke på at høre om, hvor krænkede især kvinder kan være. Altså, det er min fornemmelse, at kvinderne her til lands har det udmærket. De fører sig frem, de styrer, de regerer, de har det fantastisk. Jeg kan ikke se, at de bliver særlig underkuet, og de vil stadigvæk gerne have, at manden trækker stolen ud for dem, eller hælder op i glasset, eller er galant over for dem, ikke? Du får aldrig ligestilling på den måde, at mænd og kvinder bliver fuldstændig ens. Det giver ikke nogen mening. Altså, de fleste mænd, de er faktisk meget, meget nemmere at have med at gøre. Og de er meget, i virkeligheden nærmest man kunne sige, underordner sig gerne deres kvinder, for de gider ikke have alt det vrøvl, som der kan være i hjemmet. Og altså, alle de kvinder, jeg har kendt rigtig mange. Og der er altså ikke ret mange af dem, der har været særlig underkuet. De fleste har mænd, som lytter til dem, som er søde ved dem, og lytter ind til, hvad de har at sige, og gerne sætter sig en halv eller en hel time og hører om alle deres følelser, og hvad de har på hjerte, og hvad børnene har brug for. Og det er bare vidunderligt, at mænd er så tålmodige, ikke også? Men der er altså også en bagside, for jeg tror, der er mange mænd, der bare har lært at holde lav profil, så de ikke støder ind i eller fornærmer deres kvinder. Så altså, det der med, at kvinder skal offergøres på den måde, det synes jeg simpelthen bare, jeg er blevet træt af. Så det har jeg fået lyst til at tale lidt om i dag. Det kan godt være, at mændene de er lidt for tavse nogle gange, fordi de gider simpelthen ikke de grædescener og konflikter og kæmpe endeløse diskussioner og, for at sige det rent ud, manipulation og så det at blive råbt ad. Det er det værste, du kan gøre ved en mand. Det var at råbe af ham. Det er destruktivt, og han kan ikke snuppe det. Han kan ikke klare det. Jeg har aldrig prøvet at råbe af en mand. Det er ikke, fordi jeg er specielt god, men det er bare dumt at gøre. Det skal man aldrig gøre. Fordi jeg har siddet med mange par i rådgivning, og meget få af de mænd er begyndt at klage over deres kvinder. Det kan godt være, det er anderledes nu, men i min tid, hvor jeg har haft mange mennesker igennem, måske hundredvis af ægtepar, eller i hvert fald hundredvis af ægtepar, der har jeg oplevet, at kvinderne er de hurtigste til at brokke sig over deres mænd, og fortælle, hvor lidt de bliver værdsat, og hvor lidt han gider at hjælpe hjemmet, og hvor svag han er i børneopdragelsen, og hun må stå med det hele, og så videre. Og jeg synes bare, det skal med i denne her debat, fordi nej, kvinder er ikke engle, mænd er ikke engle, men altså, der er et samspil, og det kan godt være, at mændene nu er blevet meget mere ligesom kvinder og omvendt, det kan jeg ikke sådan 100% sige, men i hvert fald, så ved jeg bare, at mange mænd er også i klemme. Så det, jeg bare taler for i dag også, det er den her ligestilling, som det ikke giver nogen mening. Altså en kvinde, hun vil gerne styre i sit hjem, som regel. Det vil de fleste kvinder, i hvert fald lidt op i årene. Og altså, det fungerer bare ikke, at man skal lave præcis lige det samme. Hvor mange gange har du vasket op i den her uge? Hvor mange gange? Det er normale mennesker, det gider de ikke at gå op i. Nå, så er der hele den her MeToo-bevægelse, som jeg længere har haft lyst til at sige noget om. Og det gør jeg altså nu. Og der er bare en ting, der undrer mig rigtig meget. Og det er, hvilken plads har retssystemet? Hvorfor er der særlige forhold, der gør sig gældende, hvis en kvinde føler noget? Hvis hun føler sig krænket? Skal den potentielle forbrydelse så ikke prøves ved retten? Eller er det nok, at hun føler sig krænket? Altså, jeg ved ikke, hvad det er, der er sket med vores samfund, men man plejer at være uskyldig indtil noget andet er, indtil det er blevet modbevist, at man er uskyldig. Altså, og i dag,
der ser man bare særligt den ene mand efter den anden krympe sig og bøje nakken og erkende i gåseøjne, at han har krænket en kvinde. Og jeg siger ikke, at der ikke er nogen kvinder, der bliver krænket. Rolig nu. Vi bliver alle sammen krænket. Vi kan alle blive fornærmet. Der kan alle sammen ske ting i vores liv, og det skal vi selvfølgelig behandle på den fornuftige måde, det nu skal behandles på. Og er det en forbrydelse, så skal den selvfølgelig indrapporteres, og der skal komme en repressalie ud af det. Eller er det bare en menneskelig ting, hvor man oplever sig krænket ved nogen fornærmer en, eller nogen gør noget ved en, som en hånd på låret. Det er nok det mest pinlige, som jeg personligt synes, jeg har oplevet nærmest. At der står en mand, som er leder for et parti, og må bare back off, fordi han har lagt en hånd på et lår. Altså, måske har hun også lige lagt en hånd på et lår og sagt et eller andet. Jeg var ikke til stede, nu bruger jeg det bare, og jeg ved, det er provokerende, det er en provokation, men der bliver bare ikke snakket nok om det her. Det hører ingen steder hjemme. Altså, hvis ikke man ønsker at være i en situation, så må man gå ud af den. Og hvis man bliver tvunget til at være i en situation, så er det et overgreb, som skal behandles på den måde. Og det handler ikke om, hvad man føler eller hvad man ikke føler. Det handler om, hvad der er sket i virkeligheden. Og de dimensioner, denne her bevægelse, den har taget, og fået så meget medvind i sejlene, det råber til himlen. Det er virkelig, virkelig vanvittigt og uretfærdigt over for dem, det går ud over. Fordi hvorfor, prøv at tænke en gang, hvorfor ser du meget sjældent en mand klage over, at han er blevet krænket? Det kunne han jo ikke finde på, fordi det går hans ære for nær. Men hvis man skulle sætte de ting op over for hinanden, så er der masser af mænd, der er blevet krænket. Der er masser af mænd, som er blevet, hvor kvinderne har lagt op til noget, og sat noget i gang, og så lige pludselig hopper fra, og så, nej, jeg er blevet krænket, og det ville jeg ikke. Altså, han skulle have læst mine tanker, ligesom. Ved I hvad? Det kan godt være, at der ikke er andre, der siger det, men nu siger jeg det altså. Jeg synes, det er fuldstændig uden for proportionalitet. Altså, det hører ingen steder hjemme. Og jeg har allerede sagt nu, at jeg er sikker på, at der er mange, der er blevet krænket. Masser af mennesker, kvinder og mænd er blevet krænket. Men det ord, det har fået en helt forkert betydning. Fordi en krænkelse, det er en handling, som er en virkelig handling, hvor man er blevet regulært overgrebet eller krænket, og det skal selvfølgelig rapporteres til de rette myndigheder, hvis man vil have, at de mennesker skal få en repressalie ud af det. Nok om det. Så har jeg mit hofemne om abort. Og der har det samme gør sig gældende. Det man altid hører, det er, at en kvinde har rådighed over sin egen krop. Ja, selvfølgelig har hun råderet over sin egen krop. Der er ikke nogen, der skal fortælle mig, hvad tøj jeg skal have på, eller hvordan jeg skal bevæge mit korpus hen, om jeg skal ud eller ind af en dør. Det giver jo ingen mening at komme med sådan et mantra. Selvfølgelig har hun råderet over sin egen krop, men det er jo ikke det, der tales om. Der tales om, at hun har et andet menneske inde i maven. Og det er det drejer sig om. I dag, der kan en kvinde frit få foretaget en abort, uden mandens, faderens samtykke. Og så spørger jeg bare igen, ligesom i MeToo-sagen, hvad er retssikkerheden for manden? Og for barnet for den sags skyld. Altså lad os sige, det er et barn, som kvinden venter, som er en potentiel arving til et kæmpe imperium. Det kan være, at den her mand har ventet hele sit liv på at møde den her kvinde, som han vil have et barn med, som så skal arve efter ham. Millioner, milliarder, hvad ved jeg, han har ikke andre arvinger, ellers går det til kattens værn, ligesom, ikke? Han vil gerne have en arving, fair nok. Han ønsker ikke, at hans barn skal slås ihjel, selvfølgelig ikke. Han bliver heller ikke spurgt. Han har ingen retssikkerhed. Han må stå og se på, at moren foretager et drab på hans barn og hans kommende arving.
Og hvis han er gift med den her kvinde, så kan hun endnu fjerne en arving, for selv at blive enearving, i stedet for at skulle dele arven med barnet. Hvad foregår der? Udover det, så fratager man også barnet dets rettighed, både til at leve og til at arve. Og det her, det er umoralsk, og det hører simpelthen ingen steder hjemme. Ja, så jeg ved ikke, hvor meget vi behøver at tale om de stakkels underkuede kvinder, som ikke får løn nok, og som ikke bliver behandlet godt nok, og som har det så frygteligt. Hvem er det, der har magten i virkeligheden? Er det ikke kvinderne? Jeg plejer i mine videoer at perspektivere lidt det emne, jeg laver i forhold til den kristne tro. Og det kunne jeg også passende prøve at gøre her til sidst. Fordi uanset hvordan man tolker Bibelens ord på forskellige områder, så synes jeg, at ånden i den kvinderettighedsbevægelse, som pågår, og som har pågået i mange år, er forkert. Set fra et kristent synspunkt. Når Bibelen taler om, at kvinden skal underordne sig sin mand, så bliver det jo selvfølgelig anset for det mest langt ude, og det mest gammeldags og mest provokerende. Men ikke desto mindre, hver gang du går til et bryllup i folkekirken, så hører du om det. Så mere gammeldags er det altså heller ikke. Men hvordan skal det så forstås? Og hvordan får man det til at ske i praksis? Er en kvinde, der er mindre værd end en mand, kunne man spørge om. Der er mange spørgsmål, der trænger sig på. Det kan godt være, at du allerede er ved at stå af nu, men lyt nu bare færdig. En hver vis kvinde ved, at hun ikke skal udfordre sin mands ego og nedgøre ham og krænke hans stolthed. Det har man vidst til alle tider. Der er også nogle få, der stadigvæk ved det. Når Bibelen taler om underordnelse, så menes der respekt. Og det er netop det, en mand ikke kan leve uden. En kvinde, der har en attitude af disrespekt og endnu værre foragt over for sin mand, hun underordner sig ikke sin mand. Her kunne man spørge, om det er ligestilling. Måske, måske ikke. Måske har vi bare en Gud for oven, som kender de mennesker, han har skabt, og som ved, hvordan vi fungerer, og hvordan vi er indrettet, og kommer med nogle gode råd til os. Det er sådan set ligegyldigt, om vi synes, at det er ligestilling eller ej. Hvis vi ønsker at leve i Guds ånd og leve på Guds måde, så er det sådan, det er. Og så står der noget meget vigtigt, også i vielsesritualet, og det kommer selvfølgelig fra Bibelen af, at en mand skal elske sin hustru som sig selv. En hver klog mand ved, at han skal sørge for at fortælle sin kvinde, at hun er smuk, at hun er elsket, og hun er værdsat, hvis han vil have en glad kvinde. Det er bare nogle ting. Der er bare nogle ting, der virker. Ting, der fungerer, og ting, der ikke fungerer. Ting, der virker, ting, der ikke virker. Guds ord virker. Tak fordi du lyttede med.